der bliver lagt en anden, et eller andet pres på ungdommen fra, ikke nødvendigvis fra statens side, men fra samfundets side, som gør, at vi unge, vi skal klare os super godt. Vi skal klare os endnu bedre, end vores forældre gjorde, dengang de tog sig en uddannelse. Så vi skal skynde os hurtigt igennem uddannelsessystemet, gøre det godt, samtidig med, at vi også skal arbejde for at kunne tjene penge til vores husleje, og i det hele taget kunne tjene penge. Jeg tror, det er noget af det, der gør, at ungdommen føler sig presset. Der er rigtig mange ting, man skal forholde sig til som ung, og som gør, at det nogle gange bliver svært, og det går lidt skævt. Og der har man brug for lige at blive hjulpet på rette vej. Så er der godt nyt til unge med ondt i livet. Sundhedsudvalget i Odense Kommune har netop valgt at sætte penge af til, at unge mellem 13 og 30, der har det psykisk svært og mistrives af forskellige årsager, kan få et anonymt og gratis tilbud om psykolog. Hjælp. Vi kan se, at der faktisk er rigtig mange unge, som har lidt skidt i livet. Det er det, som vores kommunale medarbejdere siger. Det er det, som de siger, de frivillige tilbud, som for eksempel Headspace. Og det, som de professionelle eller de frivillige, de samstemmende siger, det er, at der mangler altså et eller andet tilbud mellem det frivillige og det, kommunen har i dag, og behandlingspsykiatrien, altså psykiatrisk afdeling. Der mangler noget derimellem, og det er det, som vi opretter nu, et psykologtilbud til de unge mellem 13 og 30 år. Ungdommen føler sig presset, og vi har fået eksempelvis i Odense, har rigtig mange ungdomsuddannelser sagt, at der var nødt til at komme en ny løsning på problemet med stigende pres fra ungdommen. Der var nødt til at skabes en ny løsning, og derfor gik vi simpelthen ud også og sagde, at det er vi simpelthen nødt til at handle på det her. Det kan ikke være meningen, at Odense skal være en studieby, hvor vi ikke behandler vores studerende ordentligt. Det nye tilbud om gratis psykologhjælp, der skal iværksættes efter sommerferien, er begrundet i en lokal ungdomsprofilundersøgelse fra 2016, der viser, at der allerede i folkeskolen er tegn på dårlig trivsel og selvskadende tilbøjeligheder hos nogle elever. En tendens, der stiger på ungdomsuddannelserne. Og en omfattende rapport fra Psykiatrifonden, Tal til Psyken fra 2015, kan man blandt andet læse, at psykiske problemer udgør mere end 50% af sygdomsbyrden hos børn og unge op til 24 år, og at 60% af frafaldet på ungdomsuddannelserne skyldes psykiske problemer. Jeg har haft tre fra min gymnasieklasse, der droppede ud her i marts måned, og vi blev studenter til sommer. De droppede ud på grund af det her pres, der var, og på grund af, at de simpelthen følte sig for presset til at skulle gennemføre en uddannelse på rekordhøj tid, samtidig med, at de også skulle pleje familien og ligesom have venskaber og måske også have et enkelt arbejde i stedet, også sammen med studiet. Kim, han er en af de dygtigste maskinarbejdere, jeg nogensinde har mødt. Kim er en af de fagligst dygtige, fagligt stolteste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Men i dag, så stoppede Kim med at komme i skole. Kim havde fået en depression, og ingen var der til at hjælpe ham. Hun droppede skolen, hun droppede alt. Fællesskab i sociale arenaer, droppede både samvær med venner og familie. Og selvom at vi gjorde alt for ligesom at få hende op på land igen, så nyttede det her altså ikke noget før, at der kom nogle psykologer og ydede førstehjælp på hende. De politiske ungdomsorganisationer på venstrefløjen har i en årrække kørt kampagner for gratis psykologhjælp til unge. Klippet her er fra en aktion Husk Hovedet oktober 2016, hvor DSU, SFU og SUF sammen med Erhvervsskolernes Elevorganisation demonstrerede for, at Odense Kommune i lighed med bl.a. Aarhus og Aalborg burde give gratis psykologhjælp til unge. Vi kender dem alle sammen. Om det er lyshåret Nicoline, der altid sidder velforberedt på første række med hånden oppe. Og om det er Frederikke, der med iver får hverdagen til at hænge sammen i et konstant ræs mellem elitevolleyball og matematikafleveringer. Eller om det sågar er Louise, der ikke har en eneste times fravær i 3.G og i øvrigt bruger meget af sin sparsomme fritid på at være frivillig i den lokale lektiecafé for flygtningebørn. Der er rigtig, rigtig mange skæbner, der bliver ofre for et usundt præstationspres, hvor skruen løbende strammes og strammes ind til det uundgåelige sker, den knækker over. Gratis psykologhjælp nu! Gratis psykologhjælp nu! Det er
Jeg vil faktisk ikke sige, at vi er en forkælet flok curlingbørn, men årsagen tror jeg skyldes meget i, at vi bliver pisket igennem vores uddannelsessystem. Med fremdriftsreformen tilbage i 2005, der blev der sagt, at nu skulle vi skynde os igennem uddannelsessystemet. Nu har regeringen også lige fremlagt, kommer til at fremlægge en SU-reform, hvor vi får taget noget af vores SU. Så vi skal skynde os hurtigt igennem uddannelsessystemet, gøre det godt, samtidig med, at vi også skal arbejde for at kunne tjene penge til vores husleje, og i det hele taget kunne tjene penge. Jeg tror, det er noget af det, der gør, at ungdommen føler sig presset. Siger Hjalte Winther fra DSU, der som gymnasieelev selv har oplevet det præstationspres, som mange unge føler i disse år. Der er rigtig mange unge, der gerne vil både passe deres studie og gerne vil kunne gå i byen hver weekend og gerne vil kunne være sammen med vennerne hver dag efter skole, samtidig med, at de både skal lave lektier og afleveringer. Jeg har den opfattelse, i hvert fald fra mig selv, at jeg tror meget, jeg kan alt, og så lige pludselig så rammer jeg en mur, og så er der ikke nogen til at gribe mig, når jeg har brug for hjælp. Det er jo alt fra, at man slås med nogle problemer med lavt selvværd, eller man er bange for alle de krav og forventninger, der er til en på ens uddannelse. Altså, der er rigtig mange ting, man skal forholde sig til som ung, og som gør, at det nogle gange bliver svært, og det går lidt skævt. Og der har man brug for lige at blive hjulpet på rette vej. Odense Kommunes sundhedsudvalg har netop bevilget penge til gratis psykologhjælp til unge mellem 13 og 30 år, henholdsvis 750.000 i 2017 og 1,5 millioner i 2018. Min drøm er, at alle sociale tilbud, der er i Odense Kommune, det vil sige Headspace, at de er gratis psykologer og hvad der ellers er, bliver samlet i et fælles hus eller en fælles bygning, så ungdommen ligesom ved, hvor de skal gå hen og få hjælp. Og det skal, man skal kunne komme ind til de her psykologer stort set fra gaden af. Selvfølgelig skal psykologerne så vurdere, om det er nødvendigt for dig at få en psykologteam, eller om du skal henvises til Headspace. Men hvis du bare har den mindste mistanke om, at du har brug for en psykolog, så skal du kunne komme ind fra gaden. Det kommer til at gå til at have en 2-3 psykologer. Det er det, vi starter op med, og så ser vi, hvad er behovet rent faktisk. Hvis vi nu bliver overrendt, og det vil jo dybest set være positivt, fordi så er der en masse mennesker, som har brug for hjælp, som kan få hjælp, og så må vi jo se, om hvis det sker, at skal vi finde nogle flere penge, skal vi opnumere på psykologdelen, således at vi kan håndtere alle de unge, der må slås med nogle problemer. For det er jo det, vi hører også fra uddannelsesinstitutionerne, at dem er der faktisk rigtig mange af i Odense.